jungleliga, sharkan på rov. Måke lytter med og lærer junglelivet slå. Det er junglebogen med sit junglesprog. Junglebogen gør dig jungleklog. Den falske slange. Jeg håber, I er klar, for nu kommer jeg! Jeg er ikke. Er det dig? Jeg er ked af, at jeg gjorde dig bange, Tabaki. Du er aldrig særlig modig, når Shere Khan ikke er med, er du vel? Bange? Mig? For dig? Den er god, var. Bange for en lille skravlet menneskeunge. Beskyt mig mod den grufulde menneskeunge med de små tænder og de tynde arme og den skrækkelige skingre stemme. Ja, hvor er du bange. Meget morsomt. Se, de er kloge nok til at flygte fra mig. Og det klør. Det var bedre. Forsvind så med dig. Jeg ved ikke lige, hvad I grinede af. Han er ikke morsom. Han er en lusket, gemen kujon, og han skal få det betalt. Hvordan? Det ved jeg ikke endnu. Nå, der er du, Mowgli, og det er på høj tid. Jeg har ventet på dig. Sig nu ikke, at du også er i dårligt humør i dag. Men hvorfor er du i så dårligt humør? Ham Tabaki, han kalder mig en kujon, og det er en løgn. Han er kujonen. I skulle have set ham, der Kar krop hen bag ham. Men der er gode grunde til at frygte Kar. Især i øjeblikket, for når han skifter ham, bliver han irritabel og utilpas og så... Nå ja! Nå ja hvad? Tak, Baloo! Tak for hvad, Mowgli? Mowgli, bliv her! Jeg... Det klør så meget. Jeg kunne ikke undgå at bemærke, at alt virker lidt indviklet for dig lige nu. Jeg tænkte, jeg måske kunne hjælpe. Hjælpe? Hvordan? Jo, jeg kunne jo hjælpe dig med at vikle dig ud. Det føles godt. Du, Kar, må jeg få din gamle ham, når du har skiftet den? Jeg lader gå, menneskeunge. Men kly nu videre. Klar.
Tabaki. Det var en fejltagelse. Det var ikke med vilje. Åh, jeg tror ikke, jeg vil slås med dig, Tabaki. Du er alt for stor og stærk for farlig til mig. Hva? Lad mig nu gå. Sådan leger vi skam ikke, menneskeunge. Nej, hold dig væk fra mig. Tilbage af dig, når jeg først slår kløerne i dig. Nu har jeg dig, menneskeunge. Hvor skal jeg dog nyde det. Nej, du må ikke spise mig. Jeg er bare en lille ussel chakal. Jeg udgør højst en lille mundfuld for dig. Nej, skål mig! Du har fornærmet min ven, menneskeunge. Du skal sige undskyld nu. Ja, selvfølgelig, kære menneskeunge. Jeg beklager. Jeg vil aldrig genere dig igen. Aldrig nogensinde. Men du må ikke spise mig. Jeg tror ikke, du smager ret godt, Tabaki. Nå, skrid så, og hold dig langt, langt væk fra mig. Jeg kunne jo ikke vide, at det ikke var en rigtig slange, og jeg var heller ikke rigtig bange. Skål mig for din klynken, Tabaki. Menneskeungen snød dig, så lev med det. Nej, jeg vil ej. Han skal altså ikke slippe godt fra at prøve at skræmme mig med sådan et udstoppet slangeskin. Selvom det egentlig var ret livagtigt. Nå, var det. Og hvad har du så tænkt at gøre for at få hævn? Jo, jeg havde jo håbet. At jeg ville hjælpe. Du vil ikke fortryde det. Jeg viser dig vej til en nem bytte hver eneste dag i en hel måned. Nej, 3 måneder. Ja, nu er det ikke fordi jeg har noget bedre at tage mig til i dag. Så det var det, du snakkede om. Tabaki, du kunne være kommet i alvorlig fare. Hold nu op, Baloo. Den ynkelige lille kujon får aldrig krammet på Mowgli. Det var nok ikke lige den klogeste idé. Men den var til gengæld ret sjov. Du skulle have set hans reaktion. Der har vi ham. Hej, menneskeunge. Jeg vil bare sige tak for hjælpen igen. Der har du ham. Og han render stadig rundt med den der falske slange. Jeg sagde jo, at den var livagtig, ikke? Nå, menneskeunge. Du har en ven med til at beskytte dig, hva'? Den lyder lige frem også som kar. Det er kar. De tåbelige snimmels. Ikke før du lover mig, eller må klippe her i fred. Så siger vi det. En
anden dag, menneskeunge. Tabaki, du sagde, det var en falsk slange. Kom så her. Jeg skal snakke med dig. Tak, Kar. I lige måde, menneskeunge. Du ved nok, at den ene tjeneste er den anden tjeneste værd, som man siger. Det skal du få betalt til dig! Det var bare en vis forståelse.